Hej, og velkommen tilbage til Kryptostuen. For 3 dage siden lavede vi sådan en hurtig market update video om Altora, og hvad vi så kunne ske i den nærmeste fremtid inden for charting og sådan noget. Hvis vi lige hopper over til CoinGecko, så kan vi se, at prisen lige nu ligger på 0,12, næsten 13, og at vi er op med 36% for dagen, og at market cap nu er helt op på 126 millioner dollars. Og det er jo selvfølgelig mega fedt. Hopper vi så lige over til TradingView, jamen så kan vi se, at vores target det er næsten i mål. Som vi kan se her til siden, så stiger vi ret meget lige nu. Nu står der lige pludselig 39% for dagen, 41% for dagen, så 42, ja, jeg ved det ikke. Vi kunne måske sælge lige nu. Måske sælge lidt. Vi kommer helt sikkert til at lave et eller andet op og ned her igen, eller op. Og så nu er vi allerede nede på 35 igen. Vi tager så i hvert fald lidt profits lige nu. Det er ikke nødvendigt, fordi vi er lige midt i en god uptrend i krypto lige nu, men vi prøver lige at fange de her svingninger, så man kan forøge sit portfolio lidt på vej op. Og hvad kan man se? Altså, vi ved jo ikke lige, hvad der kommer til at ske lige nu. Man kunne måske forestille sig, at vi kommer til at svinge lidt her igen, og forme et nyt flag, og så måske længere op, eller måske længere ned. Det ved vi så ikke rigtigt, men målet blev så næsten ramt her. Vi fik det der hurtige pump der, så vi er i hvert fald ret tilfreds, og vi vil selvfølgelig holde jer up to date med det næste move. Tak for at I kiggede med, og vi ses næste gang.